Men nu var HB Køge altså sat i gang og havde smag for mere. Her er Martin Poul Christensen, der starter angreb op. AGF-forsvaret får ikke rigtig sparket væk, og så hamrer den også ungelige Rochester, og han banker den op i lidt taget. 2-1 til HB Køge. Sikke mål af ungelige Rochester. 17-årige ungelige Rochester. Nyd lige denne her scoring en gang til op i højre hjørne af skærmen. Det kan man da kalde en resolut afslutning af kun 17-årige lige Rochester. Og her skal vi være vidne til en god angrebsopbygning for HB Køge. Det starter helt nede for midterforsvaret Kelly Hansen frem til Christian Due. Der sender den videre ud til Martin Due på venstre kanten. Og så kommer et indlæg her, som igen bliver lige rettet af Christian Due. Og der dukker Mathias Faldborg op ind foran målet. Og værsgo, så står den 1-0 til HB Køge. Mathias Faldborg, en glad dreng her, der normalt ikke er kendt for at score mål i kampene. Men her, der var altså en forløsende scoring. Og efter en halv time spil gav det Pote Dennis Schmidt med hjørnesparker, og indenforan er det Søren Nielsen, der kommer højst og scorer til 1-0. Sæsonens første mål for Rigshøj i 2. division bliver altså scoret af debutanten Søren Nielsen. Sikken en debut for ham. Men det gjorde han til gengæld 5 minutter ind i anden halvleg, hvor Dennis Schmidt atter var på spil. 3-0 til Rigshøj. Dennis Schmidt igen dobbelt målscorer. Den lille angriber beviser, at han i hvert fald ikke har glemt vejen til netmaskerne i sommerpausen. Og han giver hermed både tilskuerne og Rigshøj en perfekt start på anden halvleg. Et mål, der bestemt tåler en gengivelse. Hvis ikke Christoffer Wigman dermed havde lukket kampen, så gjorde Rimi Jung Jun det i hvert fald kort efter med et bragert skud, som en prisgivet Steffen Fasting i Rigshøj mod at se susen i netmaskerne bag sig. Et super flot mål af nordkoreaneren, der dermed er dobbelt målscorer, og samtidig står det endelig sødt i Rigshøjs ligekiste. Men bedst som man troede, at hjemmeholdet skulle forsøge at forsvare en uafgjort hjem, så sker det her. Niklas Hansen serverer den for Stefan Nielsen. Og til stor jubel for de mange tilskuere bringer han atter Haslev i front. Nummer 2-1. Her skal vi følge opspillet til vel nok kampens flotteste og frækkeste mål. Cirka fra banens midte er det Skelsveds første målscorer Hamid, der med en god aflevering stikker anfører Michael Madsen fri. Og se så lige her, hvordan han håndterer den situation. Med et frækt lob lopper han bolden over KKS-målmanden og direkte ind i målet. På en gang både et frækt, men også et flot mål. Men Køge havde for alvor meldt sig ind i kampen. Her er det Louis Larsen, der har bolden og fyrer af på et langskud. Og denne gang passerer han Kasper Jeppesen. 1-0 til Køge Boldklub. Louis Larsen er manden, der får braget den ind bag den store keeper Kasper Jeppesen i Rigshøj-målet. Men Vandensbæk-træner Tom Køllert og hans assistent kunne efter 7 minutter se det her ske. Det er Carises Malte Pedersen med et frækt lob hen over målmanden. Og så står det 1-0 til Carise. Første gang de er i angreb. Og uden at røbe for meget, så kan jeg altså godt sige, at det her, det blev kampens bedste mål. Og nyd så lige denne detalje. Netop indskiftet René Elkjær hammer bolden i kassen til 3-0. Og det her, det gik altså stærkt, så lad os lige tage den i slow motion. Her kommer René Elkjær, og der bliver altså bare flugtet til den. Den sidder helt oppe i trekanten. Netop indskiftet sikke en entré, René Elkjær her giver sig selv. Og forståeligt stor glæde og jubel hos køgespillerne. Og fra har været foran 1-0 i kampens indledning af Ejby, altså nu bagud med 1-3. Et faktum, der gerne skulle høres om på inden pausen. Og det sker her. Et drønende skud fra Jesper Pedersen, der nok kommer til at kandidere til årets mål. Og i særdeleshed et mål, der i hvert fald tåler en gengivelse. Han kommer ind over her, og det er Kenny Hansen, der inden foran mål kommer til bolden og får scoret til 3-0.
Men selvom alt tyder på, at det er Kenny Hansen, der scorer det her mål, så afslører han over på Kalbolds udsendte efter kampen, at han faktisk ikke rører bolden. Og dermed er det altså Allan Schjødt, der scorer direkte på hjørnespark, hvilket bestemt ikke gør scoringen dårligere af den grund.